Dino Patti, du er makker med en filminstruktør, der hedder Arndt Jensen. Som siges at være computerspillets svar på Lars von Trier. Er du så forretningsmanden i den konstellation, og hvordan er det at have et makkerskab med en kunstner, eller hvad man skal sige? Man kan godt sige, at jeg er forretningsmanden i det her forhold med Arndt. At have et partnerskab med ham, det er fedt. Vi komplementerer hinanden meget godt. Der er selvfølgelig også en masse kanter, vi har slidt af, og stadigvæk kan man sige, diskuterer og sådan noget, men det er fedt at arbejde sammen med en, som kan man sige, komplementerer med nogle af de ting, som du ikke selv gider eller har kompetencer. Er der også nogle gange, hvad skal vi sige, nogle udfordringer i det? Ja, der er sindssygt mange udfordringer i det. Især med kan man sige, en instruktør eller en kunstner. De er jo meget kreative, og det er også, kan man sige, der er også nogle udfordringer at have en kreativ, som altså, er så magtfuld som Arndt, fordi at mig og ham, når vi kører det sammen, så kan jeg ikke bestemme over ham, og han kan ikke bestemme over mig. Så der er helt sikkert en masse gange, vi skal komme til nogle kompromiser. Vi har faktisk snakket meget om her i vores videnscenter, at vi tror på, at og sådan lidt med forbilledet i Peter Aalbæk og Lars von Trier, at det at være forskellige og dermed, hvad skal jeg sige, komplementere hinanden, men selvfølgelig også udfordre hinanden, at det kan være rigtig godt, da man skal starte en virksomhed. Har du en kommentar til det, eller en holdning til det? Altså, jeg har tænkt meget på, hvis det var, at jeg skulle starte en virksomhed selv. Før i tiden synes jeg faktisk, at det var rigtig attraktivt, fordi jeg elsker at bestemme og være mig selv. Men efter jeg har arbejdet sammen med Arndt, så kan jeg se en stor styrke i at have et partnerskab med en, der har en helt anderledes kompetence. Om det skal være en kreativ eller en anden, det ved jeg ikke. Det kommer på, hvad du laver jo. Men i vores sammenhæng er det super, super vigtigt, at du ligesom har en visionsbærer, der har vision på spillet, og en forretningsmand, en iværksætter, som har kan man sige, fokus på forretningen og kan man sige, de praktiske ting og jamen, altså, virksomhedsdrivelsen. Det vil sige, at I har egentlig helt klare roller. Det ved i hvert fald Peter Aalbæk fortalte, at ham og Lars von Trier, altså, de har ligesom sådan helt klare roller, så der ikke ja, hvad skal vi sige, altså, opstår uenighed. Vi før i tiden vidste, altså, i starten der var mange kanter, som jeg sagde, skulle slippe af, og det tror jeg, det handlede meget om, at vi skulle finde vores egne roller. Og lige nu har vi kan man sige, meget helt afgrænsede roller. Og det er helt sikkert, det synes jeg, det er vigtigt. Man kan jo sige, at I er kommet super godt fra start. Hvad er det så for nogle udfordringer, det giver? Jamen, en af udfordringerne ved at udgive et spil, det er, at du skal lave noget nyt. Du kan ikke bare, kan man sige, det her spil sælger meget i starten, og sælger mindre og mindre med tiden. Så det kan vi gøre noget ved. Så vi skal lave et nyt projekt, og det er helt sikkert vores største udfordring lige nu. Du har jo lige siddet ja, blandt hvad skal vi sige, vores kunder, som er altså blandt andet unge iværksættere. Har du et rigtig godt råd til dem, som du gerne selv ville have haft, da du startede op, men som du ikke kendte på det tidspunkt? Hvis jeg skal give et råd, så vil det være, bare gør det. Altså, man kan tale så lang tid om forretningsplaner og alt muligt mærkeligt, men det handler bare om at gøre det og springe ud i det. Og hvis man kan sætte sig billigt på hjemmefronten, så kan du også sætte din egen tid og din egen penge i lang tid. Og det tror jeg er vigtigt. Hvad du laver, så skal du investere noget af din egen tid. Der er ikke nogen, der kommer lidt til penge. Hvis du kan komme lidt til penge, så er der nogen, der har gjort det, og så er den forretningsplan ligesom udtømt. Så det er vigtigt, at du kan investere, synes jeg.